Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er i dag kommet for at tale om Martinus' syn på døden. Og velkommen til dig, Ole. Tak. Ganske kort, hvem var Martinus? Martinus, det er en dansk forfatter, som blev 90 år gammel. Han er født i Sindal i 1890, og han døde i 1981. Og de sidste 60 år af sit liv skrev han et stort værk, der handler om, hvordan livet fungerer, og hvordan livet er struktureret. Han kaldte sit værk for en kosmologi, et verdensbillede, en åndsvidenskab. Hvor havde han sin information fra? Han siger, at han fik en stor bevidsthedsudvidelse, da han var 30 år, og han simpelthen fik nye sanse evner. Han kunne opleve en åndelig verden bag den fysiske virkelighed. Ligesom man kan se en bil og en cyklist i gaden, så siger han, at han kunne se med lige så samme lethed, se de åndelige fænomener, ikke sandt? Og det gør jo så, at han har kunne lave så at sige næsten en ny virkelighedsopfattelse. Okay. Men så kunne han vel også se de afdøde og se altså den åndelige dimension? Ja, netop. Og det har han skrevet en del om. Og det, der ligger lidt nærmere for os, det er jo søvnen. Og han har sådan et fint udtryk. Han siger, søvnen er dødens lillebror. Fordi når vi sover, så er vi jo så på det åndelige plan at få lavet livskraftbatterierne op. Og det, der er ryggraden i Martinus' forfatterskab, det er, at alle levende væsener er evige. Vi har et evigt jeg, og vi har en evig bevidsthed, og dermed altså også et evighedslegeme. Ja. Og han ser så på den fysiske krop som en slags skoledragt. Vi er her i den fysiske verden for at lære noget. Og ligesom man går i skole, så går i første klasse, så får man sommerferie. Så lader man forhåbentlig bøgerne ligge, så går man ind i anden klasse. Så får man sommerferie, lader bøgerne ligge. Og for hver klasse, så lærer man noget, ikke? Men man får lige en sommerferie. Den får vi også under søvnen, og vi får den også under døden. Og om morgenen kan vi forestille, hvor vi slap sidste gang, og så mener Martinus også, at når man så bliver født igen, så bliver man født med de evner, anlæg, dispositioner, som man havde. Og den fysiske krop er så bare sådan en slags skoledragt, der kan skiftes ud. Og ligesom børn vokser ud af tøjet, så vokser... Ellers skulle vi stadig gå rundt i gorilla-kroppen. Det er da dejligt, vi kan få dem skiftet ud. Og så forklarer Martinus jo lidt om, at vores bevidsthed, det er en elektrisk verden, en elektrisk-magnetisk verden. Ja. Men den åndelige verden er også en elektrisk-magnetisk verden. Så vi er faktisk i den åndelige verden, når vi tænker, vi bruger vores bevidsthed. Men vi føler det jo som om, vi er i en fysisk krop. Ja. Naturvidenskaben siger, at det er den fysiske hjerne, der producerer bevidstheden. Men Martinus mener altså, at hjernen det er bare en antenne, som modtager de her elektriske impulser. Og for nylig var der jo en serie i DR2, som hed Sjæl og Videnskab. Og der var meget om nærdødsforskning, ikke? Og det var sådan to ting, man så. Det var, når folk var udsat for en slem bilulykke, så var de faktisk klinisk døde. De kunne så bagefter fortælle, at de var oppe på ulykkesstedet og kunne se, at der kom redningspersonale og læge og ambulancer. Og så er der også dem på hospitalet, som er klinisk døde, og de har simpelthen de der elektroder på hjernen. Man kan se, der er ingen hjerneaktivitet, de er døde. Og bagefter så kan de fortælle, hvad der skete i operationslokalet, mens de var klinisk døde. Ikke? Og der er især en hollandsk forsker, som var med i de der programmer, som hedder Pim van Lommel, som har lavet meget seriøst naturvidenskabelig forskning, ikke? Og han er kommet til et resultat, at bevidstheden har en eksistens uden for den fysiske krop. Og det siger Martinus også. Og han har jo også ligefrem undersøgt folk. Hvad oplevede de? Nogle mennesker siger, at jeg var i helvede. Og nogle siger, at jeg var i himmel og paradis. Og så har man så bagefter talt med dem og lavet en psykologisk profil. Og det må så sige, det man oplever, når man dør, ikke? Lige efter, det er faktisk en konsekvens af de tanker og den bevidsthed, man havde, før man døde. Men hvor kommer man så hen, når man dør? Ja, altså, vi forlader jo en verden, der er begrænset af tid og rum. Vi kommer jo ind i en åndelig verden, ikke? Og den følger de elektriske love. Og ligesom man kan sige, at hvis vi sender fjernsyn ud i Danmark eller radio, ikke, så bliver det sendt ud over hele landet. Bare ligegyldigt, hvor du sender en antenne op, så kan du tage programmet, ikke? Det vil så sige, at det er egentlig overalt, ikke? Og så er det jo mange forskellige programmer, der løber igennem den samme metalledning. Men så kan man så stille ind på det. Hver program har sin frekvens. Og stiller du ind på en bestemt frekvens, så får du altså et bestemt program. I den åndelige verden, der er ingen tyngdekraft. Vi går ikke. Vi har ingen fysisk krop. Vi skal ikke spise. Vi skal ikke sove. Hvis der er hus på den åndelige verden, så er der ingen køkkener, ingen soveværelse, ingen toilet. Der er bare sådan et opholdsstue. Så det er en helt anden verden. Og hvis jeg skal til USA, skal jeg jo flyve den lange vej derover, men i den åndelige verden, der skal man bare tænke på en person. Det er det samme som at stille ind på et fjernsynsprogram eller et radioprogram, så er vedkommende der. Men hvis det er et musikstykke, man elsker, eller en film, eller hvad det er, man skal blot koncentrere sig på det. Det er ligesom at trykke på fjernkontrollen, så er man på den frekvens. Så i den åndelige verden, der er det hele over det hele.
Men man skal bare selv sætte sig ind på en frekvens. Man skal ikke flytte sig, men man svæver faktisk som en partikel i et rum, hvor alt kommer til en, lige så snart man tænker på det. Okay. Så jeg behøver ikke, hvis jeg vil tænke på USA, så vil jeg nærmest være der, eller USA ja, vil være hos mig. Præcis. Okay. Men det Martinus så er inde på, det er, at vi er jo i den fysiske verden for at lære. Det er en livets skole. Mm. Og der er han så også inde på, at vi dør, fordi vi skal have en sommerferie, vi skal have et hvil, ikke sandt? Mm. Men nogle gange kan man godt dø, før man bliver gammel, ikke? Ja. Altså af en sygdom ved en ulykke osv. Men så er det fordi, at forældrene skal lære noget af, at de måske har et barn, der dør. Mm-hmm. Barnet skal også selv opleve noget ved at dø tidligt. Man lærer et eller andet af det. Mm-hmm. Og Martinus forsikrer, at ethvert menneske dør på det bedst mulige tidspunkt. Okay. Og han bruger lige frem sådan et udtryk som, ethvert menneske dør på det mest kærlige tidspunkt. Men vi kan jo ikke overskue det, men hvis man kan se et helt uddannelsesforløb, ikke? Mm-hmm. Så kan det godt være godt for nogle forældre at få den oplevelse og den sorg. Altså, så får man mere medlidenhed og medfølelse, fordi man har oplevet, at et barn er dødt. Så. Ja, nemlig. Og Martinus han betoner i den grad, at det er skønt og dejligt at dø. Ikke sandt? Mm-hmm. Og det er en vidunderlig verden at komme over til. Det eneste lille minus kan være, det er, at det kan være en konsekvens af de negative tanker, man har, når man dør. Når man dør, så bliver der slukket for de fem fysiske sanser. Mm. Du kan ikke lugte og smage, du kan ikke høre og se, du kan ikke føle. Nej. Det vil sige, at den ydre verden falder væk. Mm-hmm. Hvad er der så tilbage? Så er der tankeverden tilbage. Ja. Og den åndelige verden er en tankeverden, det er en elektromagnetisk verden. Han siger også en sjov ting. Man kan godt tale sammen på det åndelige plan, men allerede inden man udtaler ordene, så har man jo formet tankerne. Mm-hmm. Så kan de andre se, hvad man vil sige. De kan allerede se afhånden, hvad man vil sige. Ja. Man behøver ikke at have en krop. Hvis jeg tænker, at jeg har en krop, så er den der. Så det er en utrolig frihed i den åndelige verden. Ja, ja. Og i den åndelige verden, siger Martinus, der er et kærlighedsrige, hvor de afdøde godt kan være skytsengle og hjælpe de afdøde. Ja. Der findes også et rige, han kalder for intelligensrige eller visdomsrige. Hvis man har været murer, eller tekniker, eller ingeniør, eller computernørd, eller videnskabsmand opfinder, kan man få lov at boldre sig. Matematiker, kemiker, fysiker, man kan i den grad få lov. Og han siger også, der findes et rige for intuition, som er den guddommelige verden, den højeste af verden. Mm-hmm. Og til sidst findes der også et særlighedsrige, hvor det er en umådelig lykke at få lov til at huske tilbage på hele livet og flere liv tilbage, og kan se skæbnemæssige sammenhænge og udviklingsmæssige forløb, så det bliver et vidunderligt forløb. Men vi lever jo i en verden, hvor mange er materialister, ikke? Jo. Og Martinus siger, at materialisten må lære at se på døden som en ven. Mange har jo en enorm dødsangst. Ja. Martinus siger, hvis vi bare vidste, hvor vidunderligt skønt det var, vi ville råbe og skrige og insistere på at komme til den åndelige verden hurtigst muligt. Ja. Men det skal dog ikke være sådan, at det er en opfordring til at gøre selvmord. Nej, lige præcis. Men er der et endemål med det her? Er der sådan en form for nirvana? Var det du forsøgte at forklare, at på et eller andet tidspunkt, så stopper det? Man kan jo sige i hvert fald, at det at dø, det er en paradisisk oplevelse. Det er et nirvana, ikke sandt, at opleve det. Men Martinus mener, at det kommer jo så først, når vi er færdige med livets skole i den fysiske verden. Mm-hmm. Og det varer måske en 3-4.000 år, så er vi ved at være fuldt udviklet. Altså, vi skal blive Buddha-væsener, Kristus-væsener, vi skal blive fuldkomne væsener, kærlighedsvæsener, gudevæsener. Ja. Ja, ja. Og ligesom Jesus, han kunne lave mirakelhelbredelse. Hans bevidsthed havde kontrol over den fysiske materie. Han kunne helbrede, men han kunne også dematerialisere sin egen krop. Mm. Det lyder måske lidt fantastisk, men Martinus mener, at vi skal alle sammen blive ligesom Kristus. Ja. Vi er på vej, og vi er altså i den her skole, ikke? Mm-hmm. Og så vil vi så, det er svært at tale om tid i den åndelige verden, men altså i over millioner og milliarder vil vi kunne være i den åndelige verden. Mm-hmm. Men Martinus, han har lavet et evigt verdensbillede. Ja. Og meningen med livet er selvfølgelig, at man skulle kunne opleve noget i al evighed. Og det betyder, at man skal altid have evig adgang til at opleve noget nyt. Mm-hmm. Og nyt, jamen altså hvis man var i et evigt nirvana eller evigt paradis, mm-hmm. så ville man jo blive blændet og snibbelind. Ja. Så ville det hele blive hvidt til sidst. Ja. Og så ville man ikke få et blackout, som når man drikker, så ville man få et whiteout. Ja. Så ville det hele blive hvidt. Så derfor skal man i al evighed have adgang til begge livets to kontraster. Mm-hmm. Og derfor mener Martinus også, at i al evighed har man adgang til både en fysisk og en åndelig verden. Ikke sandt? Ja, okay. Og på et tidspunkt, når man lige ved at blive blændet, og det bliver en automatik og en selvfølge at være i den åndelige verden, så mm-hmm. kommer man ind i den fysiske verden på et højere niveau. Okay. Martinus mener, at vi har foran os, altså, at vi skal prøve at blive klodevæsener og solsystemsvæsener og galaksevæsener. Og vi har tidligere været organvæsener, vi har tidligere været cellevæsener, vi har tidligere været atomer og molekyler. Ja. Det fortsætter uendeligt nedad, og det uendeligt opad. Så på en måde vokser man hele tiden. Ja. Men hvis man vokser i al uendelighed, så er man jo stadigvæk i midten, fordi det er altid en uendelighed af væsener over en, og en uendelighed under en. Ja. Så set fra en synsvinkel, så vokser man hele tiden. Ja, ja. Okay. Men fra en anden, så... Men man har fornemmelsen af, men Jesus og Buddha,
de skulle undervise de mennesker, der levede for 2.000-2.500 år siden. Ikke? Mm-hmm. De skulle bare have et lokalt mål. Ja. De skulle nå paradiserne i vandet. Og så lyder det som om, at man skulle være der i al evighed. Mm. Men altså, man skal være der i en meget lang periode, men skal man virkelig forklare betingelserne for en evig livsoplevelse, kommer nu i et større filosofisk problem, ja, som Martinus også udreder på sine mange tusinde sider. Vores tid den er næsten gået, men jeg kunne godt tænke mig her til sidst, at du lige fortæller mig lidt om, hvordan os, der så er tilbage, skal behandle eller skal være over for folk, der dør. Ja. Hvordan skal vi tænke i forhold til, at nogen er gået videre, om man så må sige? Jeg synes, det mest positive ved det er, at hvis man er meget ked af, at der er nogen nære, der er død, ikke? Så er det en stor trøst, at man er sammen med dem, når man sover. Ja. Men normalt kan man ikke huske det, nej, fordi vi kan ikke flytte. Men nogle gange har man faktisk en klar fornemmelse af det. Mm-hmm. Men selvom man ikke kan huske det, så er man sammen med de afdøde, når man sover. Og er man vågen, så kan man tænke på dem. Min bevidsthed, det er en elektrisk magnetisk verden, og det er den åndelige også. Jeg kan være sammen med dem. Ja. Og Martinus siger, at man gør ikke de afdøde en tjeneste ved at græde og sørge. Det ser selvfølgelig meget... I gamle dage havde man ligefrem grædekoner. Man skulle vise, hvor højt man elskede den anden ved at græde. Det var jo så et symbol på, at man elskede dem meget højt. Ja, ja. De kan ikke kigge ind i den fysiske verden, men de kan mærke en kopi af det fysiske læme, et astral læme. De kan mærke, at man er nedtrykt og ked af det. Mm. Man hjælper ikke de afdøde ved at sørge. Okay. Man hjælper dem ved at sende dem glade og taknemmelige tanker. Ja. Og det er godt. Man kan faktisk, selvom man ikke kan se dem eller høre dem, man kan koncentrere sig på dem og sige, tak fordi du gjorde det og det for mig. Ja. Og det er godt, og tak for alt det behagelige. Og så kommer det suveræne. Så havde vi en konflikt der og der, og det takker jeg dig også for. Jeg kan forstå, du gjorde det så godt, som du kunne, og jeg gjorde det så godt, som jeg kunne. Ja. Og jeg har lært det og det af det, og derfor er jeg også taknemmelig for det. Mm-hmm. Det kan blive vældig mentalt hygiejnisk. Ja. Og der er en gang, der har skrevet en bog, der er aldrig for sent, og få en lykkelig barndom. Og har man ikke været tilfreds med sine forældre, så kan man jo selv, når man har gennemtykket det hele, sige, det var alligevel godt for mig, for jeg havde lært det der og det. Ja. Og så kan man udtrykke sin taknemmelighed over for de afdøde. Og det sætter de altså pris på. Ja. Og man kan altså, hvis man har nogle materialistiske venner, som dør, så kan man faktisk også gå i forbøn for dem, når de dør, og bede om, at de må forstå, at de er på det åndelige plan. Ellers så søger de sig tilbage til det fysiske plan og prøver på at blive klæbeånder eller besætte mennesker. Eller sådan noget. Så kan man bede om, at de må få hjælp til at forstå, at de skal ind i en højere og en åndelig verden. Ja. Så... Okay. Det, jeg kan høre, det her emne det er kæmpestort. Ja. Altså, vi kunne snakke rigtig, rigtig længe, men vores tid er desværre gået. Ja. Men alligevel tusind tak, fordi du lige kom og løftede flien af de ting, som Martinus har sagt omkring døden. Det synes jeg var rigtig, rigtig rart. Tak, fordi jeg måtte komme. Tak. Ja, tak skal du have.